Altså folkens, den her video, den bliver lidt anderledes, fordi jeg havde ikke rigtig mulighed for at optage noget skide, altså sådan skide meget, fordi Storm han ligger og putter, og ja, jeg vil helst ikke vække ham. Så det her, det bliver uden snak og så videre, så jeg smidt noget musik på, så jeg håber, I kan lide det. Tak fordi I kiggede med, folkens.